Yes, velkommen. Jeg har læst den her. Thar Desert, den kæmpe ørken oppe i det nordvestlige Indien. Så jeg har sådan en Indien, hvor jeg læser, alt jeg læser om Indien kommer på engelsk. Så har jeg også en videoserie om Indien, jeg gør på dansk. Men jeg tror, jeg har også en videoserie, noget med at jorden er ved at blive til en stor tør ørken. Jeg tror, jeg laver den her video nu til den serie. Det er lang tid siden, jeg har lavet på den. Jeg har en videoserie, hvor jeg kigger på forskellige ørkener rundt omkring jorden. Så jeg kloget på den der gård. Det er det, der er anderledes for den her. Den har simpelthen bare flere hundrede tusind træer. Den har flere millioner sådan nogle træer. Så det er ikke sådan en helt tom stenørken og sandørken, så der er altså bare 100.000 vis af sådan nogle træer her. Det ligger, om lige bliver åbnet mit, bruger mit flight radar, så sætter dejligt grønt her. Sådan ser det altså ikke ud. Det er altså kun her oppe i Europa, der snart man kommer væk. Så ser det altså anderledes ud, så ser det altså sådan her. Så er der altså bare 10.000 km i ørken helt fra Marokko, ikke? Som ørken, det starter helt, hold op, der er mange, der skal på Gran Canaria her. De kanariske øer, man kan også se folk, der har penge her. I Europa, du ser, der er langt folk hernede. På ferie, hvor flyver de op fra? Op fra Irland, den der række her, og kommer på London hernede, de skal på charterferie. Nej, ørken starter ude på de kanariske øer. Det der har den der Fuerteventura, den ø. Godt være, det er den der, den hedder. Fuerteventura har også sådan noget ørken. Den er sådan ørkenagtig, der er sådan nogle steder. Man kan også godt se, der er allerede ved lufthavnen her. Man kan se, det er sådan meget ørkenagtigt. Så det jeg tænkte på, hvis jeg gerne vil opleve ørken på en behagelig måde, så kan jeg så tage en charterrejse til Fuerteventura, for de har sådan noget ørken. Også det der, det er jo også ørken. De har sådan noget, der ligner ørken hernede. Men det er nok sådan meget tør, sandet ø. Der mener meget sådan noget mørkenagtigt. Jeg gider ikke suge så meget, men jeg har været, men jeg har kernet. Der har de sådan et stykke sandørken. Det er sådan et stykke mini. Et stykke mini Sahara. Så man kan tage herud og filme. Og lege ørken uden at skal ind i Sahara. Det minder nok meget om ørken, det her. Der er sådan en lille form for en ørken på, men altså, det ligger også ude på en ø. Og det er så del af Spanien. Se hvor meget spændt det er. Jeg tror, der er meget sådan tørt. Så det ligner sådan en gammel vulkanagt, man garanteret har været heroppe. Man skal nok have en masse vand med. Jeg tror ikke, der er slanger og skorpioner og sådan noget. Så de er også oppe nordpå. Nordpå, det der Fuerteventura. Det var lidt nemmere, altså hvis nu man havde et kørekort, så man kunne leje en bil. Altså man kunne tage 14 dage på charterferie sådan et sted her. Og så leje en bil en uge. Og sanden er hernede. Så det er sådan meget sådan sandet-agtigt, så der kan man i hvert fald få en fornemmelse af, hvordan det er at være sådan en tør, sandet, ørken-agtig, uden at skabe ind i en eller anden farlig ørken. Altså jeg tør ikke at rejse ind i Sahara, sådan lidt umiddelbart. Alene der, så skulle det være i Marokko. Så jeg ved ikke, hvor sikkert det er at rejse rundt i Marokko alene. Som en ældre mand jo, så. Men man kan også bare købe en gammel bil på blå vis og køre ned til Sydspanien, ned til Malaga. Sidde på Tarte dernede og så tage en bilfærge over til Marokko.
og så kører ned, og så kører man kun på, og så bare mens man er i Marokko, kan man køre lidt ind i ørken. Ja, så skal nok komme til den der ørken, ja, der gør bare det her for at hygge mig. Så der er altså rigtig mange i verden, så også heroppe også, er der også en lille mini-ørken. Så er det altså lidt svært at komme rundt, når man ikke har nogen bil. Så cykle rundt, der er så langt at cykle. Der er veje her også, man kan bare køre hertil. Der er veje, man kan bare køre hertil og stille sit bil. Man kan stille sit bil, og så kan man vade herud. Jeg ved ikke om der er en vej, det ligner også en vej den her. Så man kan bare køre, der er også en vej man kører herud og stille sin bil, og så kan man så gå en tur, men det kræver altså lige, man har et kørekort, men det kan være, at man kan lege sådan nogle knaller der. Man kan lege sådan noget, man ikke skal have kørekort, altså sådan nogle scooter. Jeg tror, de er sådan nogle scooter i Spanien, de må køre meget, dem man kan lege uden kørekort, de må køre meget hurtigere, end de må i Danmark. Det kunne være en god lejesning. Så der kan man komme ud, og der er også nordpå. Så jeg har 100 webbrowser, alle de der, det er webbrowser, alle de der. Jeg har 100 webbrowser åben. Her nordpå er der også noget ørken, så her kunne man prøve at komme uden og risikere at blive slået ihjel og sådan. Heroppe op nordpå er der sådan ørkenagtigt sand og ørken, men det er jo så ørken der. En ørken kan også være det her. Ørken behøver så ikke at være sådan noget sand. Ørken der er sådan noget sten noget. Nej, definition på ørken, det er bare et sted, hvor der er meget tørt. For eksempel Antarktis, det er en sneørken. Antarktis, altså på Sydpolen, er en af verdens største ørkener. Så der ligger også den der ørken, så den del, og her kan man komme ud i en ørken, sådan, uden at skal herover. Det er så Marokko her. Nej, der kører sådan en vej langs kysten her, Marokko. Den her kystvej her. Der er også en vej her, der er også en vej der. Den der N1 her. Der er også en vej der, man kan køre ned i bilen der, hvis man tør det. Så er man jo så set i ørkenen, når man kommer ned her. Når man kører ud bil der, så kan man gå ind. Jeg tror ikke, man skal gå for langt væk. Jeg tror, der er skorpioner også. Så må lige finde ud af, hvad for dyr der er. Ej, jeg tror, der er skorpioner i den her, her i Marokko sydlig. Ej, jeg tror, Marokko er sådan nogenlunde sikkert, men altså, der er ikke sådan mange steder i verden, der er sådan sikkert at rejse. Jo, altså Danmark, Sverige, Norge, Finland og Tyskland. Men det var alle steder, man kom galt afsted. Der er dårlige mennesker på, man er heldig, der kommer nogle kriminelle ind i en bil på en camping, eller på sådan en resteplads. Man ligger lige og sover, så man risikerer, kommer sådan en vogn, sådan en vognfuld, en dårlig tyvknæk den. Og det er sådan en gruppe af unge mænd, og der kører sammen rundt i biler. 20 bander og sådan noget, de kører rundt i gamle biler og sådan noget. Så man kører ned den her vej her. Man kører ned igennem Marokko der. Så smutter man det. Så tager man, jeg ved ikke hvad den her by hedder, det hedder Mads, jeg kan ikke læse den, hedder AZR. Jeg ved ikke, jeg kan ikke læse det, men skærmen er 1,5 meter også tørstig og sådan noget. Jeg skal lige op og noget drink. Så altså, jeg kan ikke se noget, når jeg skal zoome ud så på 1000 km højt. Jeg kan ikke se noget nede på jorden, den hedder Agadir.
Det er så Casablanca og Marignes ligger et eller andet sted hernede. Rabat. Nej, der er bilfærge heroppe fra Tanger. Et eller andet sted, der er bilfærge over der. Herfra Tanger til det herfra. For Tarifus, må tage det. Så kan man tage færgen med en bilfærge over her. Køb en gammel bil i blå viste 20.000 stationcar. Og smid noget dræs bag i, og så kører hernede, og så tager færgen over. Så tager man, og så er bare ikke sikkert, at man kommer tilbage igen. Og det er ikke sikkert, bilen også derfor, måske ikke bilen skal ikke være for dyr. Der er så ikke sikkert, man får bilen med, hvis nu bilen bliver stjålet, eller bryder sammen og sådan noget. Så kan man jo så flyve hjem, så kan man flyve hjem fra Casablanca, ikke? Nå, så tager man bilen over her. Med en bilfærge her. En af de der færger der, så kører man ombord her. Så er man i Marokko der. Så man tager det, så kører man af de hurtigt der. Bilfærge, så kører man her. Så skal man gennem 12 og sådan noget. Der ligger nogle kæmpe luksusmotorbåde her. Den der, den er stor og dyr, den der. Det er sådan en kæmpe luksus. Der ligger en katamaran der. En stor katamaran. Det er sådan nogle både, der ligger der mange år. Der ligger en kæmpe katamaran her. Sådan en kan man bo i. Som campingvogn. Det er nok nogen, der har betalt til vinteropbevaringen. Så kører man derind. Og så lige 12, så man, her skal man rundt i den rundkørsel, og så er det Tanger, så skal man altså ned. Så skal man ud af byen på en eller anden måde, men der har de der GPS-navigator, det var meget nemt i dag på det, man trykker bare ind, hvor man skal hen. Og så skal man ned ad den der vej, sikkert den der N1. Den starter der. Den der N1 maj starter her på rundkørslen. Der skal man ned, så skal man op ad en af de der veje der. Jeg går lige op den der vej her, så skal man ned. Så det er nok mere, når man først er der, jeg ved ikke hvad det der er. Nej, så skal man bare køre langs havnen her, så skal man køre langs den der vej her på langs havnen. Så drejer man fra hernede ved Løsbrohavn. Ja, man kører bare på færgen ind, og så følger man den vej rundkørsel over færgen, og så ned langs havnen, Løsbrohavn der. Man kører igennem dernede og her. Og så drejer man ned her, ned til den der N1. Derinde, og så er man på den der N1, og så skal man bare følge den her vej her. Så skal man følge den her vej mange hundrede kilometer. Så kører man den igennem der. N1 her. Og så følger man den, så deler den sig her på A5 eller N1. Så kan man tage N1, det er sikkert den gamle. Så følger man bare den der N1 langs kysten, det er den der N1 her. Nej, det er nok sådan en gammel, og den anden er nok en motorvej. Så det er bedre at køre på den anden, der kan man stoppe. Det der, det er nok sådan en motorvej. Det der A5 her, så følger man den der N1. Jeg tror, den går helt ned til Dakar. Den her. Den der N1 her går helt ned, og Senegal helt ned i et andet land.
Nej, det er bedre at køre den der N1, fordi der er tankstationer, spisesteder og sådan, man kan køre ind. Der er jo mange steder, man kan kigge. Den kører parallelt med den der motorvej. Den kører også igennem byer. Der er mange steder, man kan holde ind og købe noget brød og tanke op og en mul. Hvis den der motorvej, den har kun sådan nogle restepladser. Så er det den der N1, så kører der en anden en her, der hedder R415. Kan man nok også køre den. N1 R415. Og den der N1 kører så parallelt med den der motorvej. Det er nok den der N1, man bare skal følge. Den kører så parallelt med den der motorvej nu. Og også hedder den så også 417. Så hvornår man i... hvornår man nede i ørken. Men nu skal den her video handle om den der Tarøken. Du skal nok også komme til. Nu kigger lige på den der. Nej, jeg kan se det røde der. Følg den der. Så var det ikke det, vi skulle lave. Nu skulle lave en video om det der Tarøken. Så nu er jeg på langt væk fra kysten. Må lige zoome, jeg kan ikke se, hvor vi er. Den går så ind, skal ud til kysten igen. Se, man skal langt ned for, der hedder Rabat. Man skal ned til syd for Rabat. Casablanca, man skal ned til N1, ned til Casablanca, Rabat, Casablanca. Og så videre ned. Så er der en anden vej også. Der er den der kystvej også. Så der begynder man at komme ned i ørken, så må man tage den kystvej. Men det er nok den her N1. Så begynder det at blive ørkenagtigt. Så er man sådan lidt ørkenagtig hernede. Så det vil jeg gøre næste større by. Men lad os starte langt, det er det vi skal lave videoen nu. Nej, vi skal ned det der Vestsahara her, er man nede rigtig sådan ørken. Når man kommer herned, så er man nede rigtig ørken her. Så er man nede i rigtig ørken her, for der skal man nok have rigtig vand med. Så er der ørken der. Så hvis man gør det, kan man også, altså man kan bare køre ned 2-3 dage den ene vej og 2-3 dage den anden vej. Og der er ikke nogen siger, at man skal være 14 dage, man kan bare køre ned 2 dage den ene vej og så 2-3 dage den ene vej og så tilbage igen. Og så over hurtigt igen. Så man kun lige er der 5 dage eller så kort tid, og så skal man gerne have 2 mennesker med. Så der er man midt ude i ørken her. Så kører man ned.
ligger der. Jeg kan ikke huske, men der ligger en by hernede. Se, det er en rigtig ørken hernede. Nej, der ligger sådan måske køre den der langs kysten her. Nej, Dakla. Dakla er lavet, der ligger en lufthavn hernede. De laver sådan noget, de laver sådan noget fosfat. Dakla Airport, de flyver op til op til Casablanca, flyver det op om Marokko. Flyver det ikke, så gør det en gang om ugen, og så flyver op til Agadir, Casablanca, flyver det op. Også til Paris. En gang imellem, vi flyver det op. Jeg tror Air France har en forbindelse fra Paris. Charles de Gaulle har det her til. En gang om ugen, og så. Så var nu min computer ved at eksplodere. Jeg har 100, må du se her. Nej, jeg har kigget derop på Paris. Hvis jeg kan ramme. Der. Og Royal Air Marokko flyver derop. En gang om ugen. Også et sted hedder Transavia France, og de flyver faktisk Marokko, de flyver derop. De flyver en gang om ugen, der mandag, tirsdag, onsdag eller sådan noget. Ej, jeg ved ikke, det er så dato, det er ikke en gang om ugen eller sådan noget. Kan man flyve dernede fra, jeg tror det er den der Paris Charles de Gaulle, de flyver fra. Nej, det er så årligt. Det er Paris årligt, det der, tror jeg. Det er Paris årligt, flyver de fra. Man kan flyve dernede direkte en gang om ugen. Herned til Dakla, men så skal man altså også hjem igen. Men man kan også flyve af. Og det så jeg, at man kan flyve til, til Kanarisk Øre, ikke lige herfra. Så man kører derned til Dakla, derned. Man kan ikke køre så meget, fordi så kommer man til et andet land, så kommer man ned til. Jeg kan ikke huske det land hedder, men der er en grænse herned til et andet land hernede. Det ligger et andet land. Mauritanien hedder det, Mauritanien. Men faktisk det der, det er også Marokko, den her vej der. Altså grænsen, der ligger der. Men ikke den her vej der. Nej, det her, det er vist Marokko, men der er ikke nogen vej der. Den der vej er Mauritanien herinde. Så det er så grænsen, det der. Der er grænsen til Mauritanien her. Der er så bare ikke nogen, du har ikke nogen grænsepost, men det er nok længere ned, ikke? Hvor man sådan lige kommer over hende. Nej, det ligger så nok derop, du så nok grænsen. Der er der i hvert fald en masse lastbiler, der holder det nok form for græns. Der holder der i hvert fald en masse biler der. Men altså, det er ikke nogen god idé at bare køre over grænsen til Mauritanien, tror jeg. Det er en dårlig idé. Så man kører herned til. Så er det jo rigeligt. Og man kan ikke køre længere end hertil. Til hernede omkring. Nej, det er nok. Det der er nok græns. Nej, det er nok græns. Det er selvfølgelig. Der er græns. Kør herned til. Så den her by. Nej, det er jo ikke en by. Det er sådan en grænsovergang.
Men der er nok nogle butikker og et eller andet dernede. Der bor folk sådan lidt markør hernede. Så den her lille grænseovergangsby. Der er en moské. Og der kan godt være, at der ligger du må nok et andet sted hotel. Det er ikke sikkert, skal man altså ikke regne med. Man kører derned. Så ligger Darklet derop et eller andet sted, ikke? Så det er i hvert fald rigtigt. Man kan bare køre derned for sjov skyld, selvfølgelig. Fordi så, det er så rigtig ørken, så har man jo været så harde. Nej, man kunne køre derned til Darklet, og så blive der. En dag, så kan man jo så køre, tage sin dagstur, køre videre, køre om morgenen, og så køre derned. Det er bare ikke sikkert, at man kommer tilbage nogensinde, jo. Nej, man kan køre derned, og så køre klokken 5 om morgenen. En aften, og så køre sin dagstur ned. Der er nok længere, end man sådan regner med. Det kan man nok ikke gøre på en dag. Så kører her bare rundt. Så kører rundt, om der er en vej der rundt ned, og så skal ned der. Der er nok langt, men lad os nu komme til den der. Nej, der er så set fra herfra, er der så ørken. Ørken 10.000 km hele vejen over. Det er så Sahara ørken her. Vesteren så har Mauritanien. Det der stykke der, det kalder man, det der overgangen fra ørken til savanne, det kalder man Sahel. Det er det der, der spreder sig sydpå hele tiden. Ja, det der ørkenspredning. Nej, ørken kan være mange ting. Det kan være, at nu gider jeg ikke zoome ind, nemlig til den der. Der er en lille smule grønt op nordpå. En lille smule derop. Ved Marok, så det er det eneste grønne, der er tilbage. Det er det, der er langs kysten herop. Så er der lidt grønt deroppe af. Et lille stykke tilbage der, men der har jo været skov her engang for mange hundrede år siden. Så er deres ørken hele vejen over Sahara her. Til Egypten der. Nilen og den arabiske halvø og Yemen hernede og syriske ørken her og så Iran også Iran Afghanistan også bare sådan ørkenagtigt og hele Centralasien og deroppe der har vi den der tarøken der ligger hernede og sådan en kæmpe ørken der ligger det er sådan en anden, kan jeg ikke huske hvad den hedder og det er den ørken her der hedder tarøken. Den her i Rastas Stjern der, den ørken her. Så den er sådan lidt anderledes, fordi der er bare 100.000 vis af træer. 100.000 vis af træer. Der bor også menneskerne i den mest befolkede ørken og sådan. Den ligger deroppe. Der skulle være en flod igennem denne spike-lagt-mærk, så der er jo en, også en anden ørken. Luni, det er en flod, der går gennem ørken. Den ligger nok på ydersiden. Luni. Og det er folk, det er de mennesker, der lever her i den ørken her. Der lever mange mennesker. De dyrker altså også opium. Det er det sted, som de dyrker mest opium og bruger. Når der er Nara Desert, det er en del af den der tarøken også.